Storbritannien. Vi har været i kontakt med en lang række kilder inden for asylsystemet i dag, og de siger samstemmende, at det er et ekstremt presset system. Man har simpelthen ikke oplevet noget lignende før. Heller ikke sidste år, da der kom rekordmange asylansøgere til Danmark, og med 300, der kom i går, ja, så var systemet nærmest på den anden ende. Der blev kaldt folk ind om natten for at finde sovepladser og ekstra senge til de mange nyankomne. Så det er et ekstremt presset system. Hvordan kan være? Hvad lever du, man? Vi kan snakke selv lige om lidt. Så der står lige en, der taler med os. Hold din kæft, ja. Prøv at høre her. Vi snakker selv lige om lidt. Jeg tror lige, at vi klipper af her, og så får du lige ordnet din mellemværende med den her, Anders, og så taler vi ved, vi taler ved med Anders Lundholm i udlandet.